Nate push banan, eller hvad? Det er der kommer, nej, vi får bare køb. Men bare kom ind, hvis I vil nade, fordi der kommer ikke rigtig nogen banan. Nu kommer de sikkert alle sammen. Der er en AWP dernede. Nej, bananen helt clear. Nej, der er en AWP nede på ramp. Bananen er clear. De sidder bare i sækken. De sidder i sækken, tre mand. Hvis nej, du holder dem der. Jeg dræber mig selv. Der blev der på. Du skal ikke være ked af det. Jeg spiller så lort lige nu, det er helt åndssvagt. Oh my god. Du pæk. Oh my god. Du pæk. Fucking helvita. Sidsten midt. Omkring Mexico. Omkring Mexico, dreng. Flash er med. Der ligger jeg ved P ved entrance. Fuck P. Hvad så? Man. Fuck det. Ja, nu har jeg mistet mit eneste kill, jeg havde, fordi jeg dræbte mig selv. Hey, du tog ikke af, man. Feels great, man. Drop AV. Nej, pis.